Velkommen til. Mit navn er Lars Berlov. Jeg vil i dag vise jer Windows Collaboration Display. Her er det fra Sharp, hvor vi står ved en 70-tommer skærm. Og det, der er lidt interessant ved WCD'en eller Windows Collaboration Display, det er, at vi har muligheden for at have en skærm, hvor vi har alle de features indbygget, som vi skal bruge i et mødelokale. Så kamera, mikrofoner, vi har højtaler, og udover det, så har vi faktisk også IoT-sensorer. Og det betyder, at vi kan begynde at få noget information for selve mødelokalet. Her bliver det displayet på forsiden i forhold til noget temperatur, hvordan er luftfugtigheden og hvordan er luftkvaliteten i selve mødelokalet. Der er også bevægelsessensorer i, så man kan også se, er der nogen til stede i lokalet, eller har der overhovedet været nogen til stede i mødelokalet. Og så kan man sige, jamen, hvad er det så, vi skal bruge de data til? Jo, det vi gerne vil, det er, at vi gerne vil optimere og skabe de bedste muligheder for at samarbejde i de forskellige mødelokaler. Det gør vi blandt andet ved at sikre den rette temperatur og den rigtige luftkvalitet. Men ikke nok med, at vi kan se det her i lokalet. Vi har koblet det sammen med Azure Digital Twins, så det vil sige, at vi har muligheden for at samle alle de her data op i det, vi kalder Workspace Intelligence, og på den måde kan Facility lige pludselig se, jamen, hvor meget er det, at vores mødelokaler bliver brugt. Er det for eksempel nødvendigt at have sin aircondition kørende helt til kl. 17, hvis vi alligevel ved, at der ikke er noget bevægelse i lokalet, typisk efter kl. 15. Ganske kort, jamen, så er det jo en skærm, hvor det gør, at jeg kan komme ind med min PC i mødelokalet. Jeg kan sætte den på bordet, og jeg kan koble den til med et enkelt USB-C-kabel, og på den måde tager min PC over og bliver nu vist heroppe på skærmen. Men ikke nok med, at det bliver vist op på skærmen. Jeg får lige pludselig også mulighed for at få adgang til mine kamera, mikrofoner og højtaler. Som sagt, så er det et Windows Collaboration Display, og på den måde, hvis man trykker på Windows-knappen hernede i bunden, jamen så åbner man op fra sin egen startmenu på sin PC. Og det, der er interessant ved at benytte et Windows Collaboration Display, det er, at naturligvis kan vi gå i Microsoft Teams, eller vi kan gå i Skype for Business, men det åbner også op for alle de andre videoplatforme. Så det kunne være for eksempel, at jeg gerne vil starte et Zoom-møde, jamen så kan jeg åbne min Zoom-platform, og i dette USB-C, så har jeg altså også touch tilbage på min enhed. Så nemt, så kan jeg starte mit møde, jeg kan connecte, jeg kan begynde at invitere osv. Vi kunne også hoppe ind og sige, jamen nu vil jeg sådan set godt prøve at lave et Teams-møde i stedet for, så igen trykke på Windows-knappen. Jeg kan åbne mit Teams-kald her, og på den måde så åbner jeg op for alle de forskellige platforme, som jeg nu engang benytter mig i. Lige så snart jeg åbner mit Teams-kald, jamen så tager den automatisk fat i de indbyggede højtalere, kamera og mikrofoner, samt kameraet, som hænger her på toppen. Så kan jeg join mit møde, jeg kan gå i fuldskærm, hvis jeg gerne vil det, og jeg kan selvfølgelig dele mine data, hvis jeg gerne vil det i løbet af mødet. Her kan jeg gå ind og fange en præsentation på mit OneDrive, og på den måde så arbejder vi med en platform, som alle brugerne jo er vant til at arbejde på, fordi det er deres egen PC. Så når vi starter vores møde, jamen så er det igen vores egen PC, der driver konferencen, og på den her måde så kan jeg altså nemt og genkendeligt benytte de muligheder, som ligger i Windows Collaboration Display. En af de ting, som vi jo har kigget på i forhold til det her med, hvordan laver vi de optimale møder, jamen der er mange forskellige ting, vi kan gå ind og kigge på, men en af de ting, som vi er blevet opmærksom på i denne her tid, det er i hvert fald, at vi skal være opmærksomme på, hvem det er, vi inviterer til møderne. Så ikke blot invitere hele den kreds, som vi plejer at gøre, vi bliver nødt til at være selektive og udvælge de rette personer i møde, for at sikre, at vi ikke spilder hinandens tid. Den anden ting, det er omkring faciliteterne. Jamen, der er nogle af os, der sidder på hjemmekontoret, der er nogle af os, der er i mødelokalet, og det er ikke altid, vi ved, at det er den samme platform, som vi arbejder på. Så Windows Collaboration Display, som er en Bring Your Own Meeting-løsning, som åbner op for at benytte alle videoplatform, er en unik feature, som giver mulighed for at kunne understøtte den situation, som vi står i lige nu. Udover det, jamen, så kommer vi i kontakt med vores IoT-sensor. Det er også at sige, jamen, hvis vi skal sørge for at skabe et godt miljø, jamen, så er det ikke kun nødvendigt, at vi putter en masse god teknik ind i mødet,
lokale, men vi bliver også nødt til at kigge over omkring, at har vi den rigtige temperatur, sørger vi for at få den rigtige luftgennemstrømning i lokalet, eller airconditioner den tændt på de rigtige tidspunkter, og på den måde, så kan vi udnytte faciliteterne bedst muligt, således at vi sikrer, at vi igen kan performe bedst muligt. Så vi går ind og kigger på bare en enkelt slide her i forhold til den måde, som vi kigger på luftkvaliteten. Jamen, kommer man på arbejde om morgenen, så svinger luftkvaliteten selvfølgelig i løbet af dagen, specielt når vi er mange mennesker i mødelokalerne eller generelt blot på kontoret. Og lige så snart vores CO2-niveau begynder at løfte sig i løbet af dagen, jamen, så begynder vi at være mere sløve, og det kan vi selvfølgelig hjælpe til med i forhold til, at vi tager nogle pauser, vi får noget fornuftigt at spise, men i høj grad også det der med at få en pause, hvor man kommer ud og får noget frisk luft, eller at man får åbnet op i mødelokalet, så der bliver skiftet luft igennem dagen. Andre ting, som vi kunne, nu kunne vi jo så slutte vores Teams-møde her. Jeg kan trykke på min Windows-knap igen, og så kunne jeg åbne mit Microsoft Whiteboard. Og på den måde, så har jeg jo igen alle de enheder, som jeg plejer at arbejde på, eller alle de programmer, som jeg plejer at arbejde på i min hverdag foran min computer, jamen det har jeg adgang til her. Så Windows Collaboration Display, vi kalder det nok så smart Bring Your Own Meeting, det vil sige, uanset hvilken mødeplatform, som du arbejder på, jamen så vil den her enhed give rigtig, rigtig god mening. Så det kunne for eksempel være, jamen det kunne være Teams, som var din foretrukne platform, men det kunne også godt være, at du indimellem blev inviteret til en Zoom-platform eller Cisco Webex eller noget helt andet. Sådan der, Webex. Så kan man sige, at enheden understøtter præcis det, din PC kan. Igen for brugernes vedkommende, jamen så er det super simpelt, fordi det er den måde, som de plejer at arbejde på. Så ganske kort om Windows Collaboration Display, Sharp 70 tommer, indbygget kamera, højtaler og mikrofon, IoT-sensor, således at vi kan åbne op for at få noget information for selve mødelokalet. En anden ting, jamen lige nu der er vi koblet op via et 8 meter USB-C-kabel, som følger med i enheden, men det kunne også godt være, at jeg kom ind med min telefon her i mødelokalet og havde lyst til at vise noget indhold. Så kan jeg åbne min enhed, og nu er det en Samsung-telefon, de kalder det Smart View. Og lige så snart jeg trykker Smart View, så går den ud og kigger i lokalet og siger, hvad er det for nogle enheder, som den her telefon kan connecte med. Og her der kan jeg så vælge WCD. Smart nok, så kommer den frem på skærmen og siger, er du virkelig interesseret i, at der skal præsenteres for den her enhed, så det ikke er sådan, at der bliver præsenteret for nogle enheder, som nødvendigvis ikke skulle være vist i selve mødelokalet. Og her, jamen, så har jeg lige pludselig adgang til min telefon, og hvis jeg vil kigge på noget så spændende som Wi-Fi Analyzer, jamen, så kan jeg åbne den, og så giver den mig altså adgang til de informationer, som jeg har her på min telefon. Jamen, de gives adgang til direkte oppe på skærmen, så alle applikationer, så det er en fuldstændig mirroring af enheden. Og på den måde, jamen, så kan jeg nemt og simpelt vise det indhold, og det kunne være et billede fra et produktion, eller det kunne være en præsentation, som jeg havde på selve enheden. Lige så snart jeg disconnecter, jamen, så hopper den tilbage på inputtet i forhold til min PC. Så igen en måde, hvorpå at vi sikrer, at brugerne ikke skal hen og trykke på skærmen og skifte kilde. Det skifter helt automatisk. Tak fordi du kiggede med. Vi ses derude.